Og har du en plan? Nej. Du ser bare, hvad der sker. Ja, det gør jeg altid. Ja. Det er den bedste metode, synes jeg. Men hvad så, når du har gjort noget en gang? Kan du så huske til næste gang, hvad der sker, når du gør det? så former jeg det bare og prøver at lave det. Ja, det er altid noget nyt at prøve at lave. Altså ikke noget nyt som sådan, men du kan godt lide en lysestage, det her. Ja.